Hej så sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi simpelthen lave Hvem sagde hvad? Siden 2021, altså de sidste 3 år, har jeg simpelthen arbejdet på sådan en quotebog, hvor jeg har samlet alle de mærkelige ting, som vi tre har sagt. Og endelig, i dag, har jeg overrasket Mathias og Christian med sådan en her. Så der er alle de 56 quotes, som vi tre har sagt de sidste 3 år. Måden fungerer på, at jeg kommer til at læse et quote op herfra, og så skal de to simpelthen gætte, hvem der sagde det. Og de peger så på den person, som de tror, Hey Olli, jeg har et spørgsmål. Hvad sker der, hvis vi ikke gætter rigtigt? Nå ja. Hvis nu, at I ikke gætter rigtigt, så kan I sige... Så kan vi sige. Hvad? Okay, tag sammen. Hvis nu, at I ikke gætter rigtigt, så skal I simpelthen tage en tår af jeres meget lækre, ulækre drink. Den drink, der er der hver gang. Det er fucking æblesnus. Nej, juice. Nå, er vi klar, gutterne? Ja. Jeg læser det første quote. Sig stop. Stop for helvede. Okay? Er din tunge fake? Det er quote. Du ved godt, det er dig, der har sagt det der, ikke? Jeg tror, det er dig, Er det en tunge fake? Vent lige, lad mig lige tænke. Har jeg været fucking drunk as fuck og sagt det der? Vil I have datoen? Ja. 29.3.2021. Godt, så er det mig. Hvor det er rigtigt. Hvorfor fik du det bare på grund? Næste quote. Ej. I så bare stop. Stop. Jeg gør så, den kommer hurtigt ind i mig. Det er ikke mig, der har sagt det der, jeg svær. Men hvad, så var det et quote? Ja. Det er ikke mig, der har sagt Det er dig, der har sagt Nej, det er ikke. Jeg svør, jeg ikke har sagt det der. Bro, det er ikke mig, der... Det er fucking dig. Den der, den gør, så det kommer hurtigt ind i mig. Eller? Ja. Ærligt, jeg gætter på det dig. Ja, jeg tager dig. Så. Nej, det er jo ikke mig. Skal vi se, hvem der har rigtigt? Ja. Christian har ret. Er det mig? Sæt dig på den, man! Så drikker du bare din gyldne drink, man. Her er den. Hitte Den der. 3.6.2023. Den skal jeg sige hitte der, bro. Umuligt, hvordan? Jeg tror... Siger vi stop? Næste! Så siger vi stop. Det må være det forkerte hul. Jeg kan ikke få den ind. Det er dig. Det er mig. Ja, det er rigtigt. Det er heller ikke så lang tid siden. Stop! Du er lort. Altså stop. Jeg er godt i lort. Stop. Stop. Hvorfor har du lagt den her barnetest her? Det er jo ikke nogen af os, der har sagt det. Ja. Det er en kvinde, Det der er har mig, sagt det er det. mig, der har sagt det der. Er det det? Jeg Ja. tror det. Hvorfor siger vi ja? Bare sig stop. Så stopper du bare. En del af Nettos lukkevagt vil være at smide hjemløse hjem. Ja, det er Mathias. Det er mig, faktisk. Jeg tror, det er mig. Er det mig? Det kunne godt være dig, ærligt. Vi begge to kunne finde på at sige det jo. En del af en del af Nettos lukkevagt er at smide asiater hjem. Nej. Det her datoen. Ja. 19.11.2023. Det er mig. Ja, det er det. Jeg tror også, det er mig. Men vi skal... Vi slår an på dig. Det er Mathias. Ja. Ja, man! Jeg ved ikke, om det er godt, egentlig. Bare sig stop, folkens. Stop. Okay. Jeg kan ikke mærke alkoholen i mit hoved, men jeg kan mærke det i min personlighed. Ja, godt. Det er Mathias. Tak. Hej. Farvel. Det er mig, faktisk. Ja, godt. Og sødt min klunker. Det er Mathias. Kommer du tilbage? Jeg er tilbage, så lad os prøve at bladre i bogen igen. Nå, sig stop. Stop. Kop! Jeg ligner Einstein i hans prime. Ja, Mathias. Godt. Ej, ærligt, du hacker. Jeg kunne aldrig finde på at snakke om Einstein. Det er min bror. Lige fra ghettoen. Han bor hernede. Gør han? I graven, bror. Må jeg se? Nordjylland er endnu længere væk end Jylland. Fuck, du har er dum. sagt Fuck, du er dum. Nej, det er dig. Jeg tror, jeg ikke har sagt det der. Jeg så, du har sagt det. Det kan ikke være mig. Det er dig. Du er, det er sådan... Nej, der er ked af at sige det, ikke? Men min IQ, den er hårdere end din der. Nej, men jeg har ikke sagt det der. Det er jeg heller Nej, jeg ikke. svør, jeg ikke har. Hvad gætter I på? Christian. Hvad var spørgsmålet? Nordjylland er endnu længere væk end Jylland. Ja, det er Christian. Hvornår var datoen? Nej, det skal du ikke sige. Christian, det er dig. Nej. Det er ikke mig. Jo. Jeg svør, jeg ikke har sagt det der. Er det svaret? Er det dit endelige svar? Er det dit endelige svar? Ja, det er Mathias. Ja, det er Christian. Ja, det var Christian. Ja! Men min IQ, den er hårdere end din der. Okay, er vi klar? Ja. Nej. Har de hår på deres ting? Det er Christian. Nej. Det er ikke mig. Men tror du... Har du været i svømmehallen med Oliver før? Ja.
Så kan det være begge dele, fordi jeg har også sådan Oliver før. Og så har du set hans hår. Nej, det er jo ikke hans, det er jo alle andres. Jeg var der også med Victor. Har de hår på deres ting? Det der. Har Oliver hår på hans ting? Ja. Jamen, jeg tror det er dig. Jeg tror ikke, jeg har sagt det der. Jeg tror heller ikke, jeg har sagt det der, bro. Det er der, den ligger. Jeg kan sige til at en af jer lyder meget dum lige nu. Hvad var spørgsmålet igen? Hvem har hår på sine ting? Fuck, Wait, jeg føler, har de jeg... hår på deres ting? Er det mig? Jeg tror, konteksten var et rensdyr, hvor der blev snakket om deres gevir. Jeg har ikke sagt. Det er ikke mig. Nej, jeg har ikke sagt det. Ja, jeg har heller ikke sagt det. Jeg ved, jeg har ikke sagt. Mathias har det sammen med ting. Jeg Vil har have jeg har ikke datoen? Ja. 4. i 8. 2021. Godt, det er mig. Det er Christian. Ja, Jeg det er ved, mig. Det er Christian. Okay, det er Mathias. Hvad? Ej, bro. Ej, umuligt. Hvad fuck? Nej, jeg Bro, du har ikke sagt det der. Nej, jeg har ikke. Jeg svører, jeg ikke har. Du har bare skrevet det ind, Olli. Det er vildt 3 år siden. Er vi klar? Den prutter, bror mand. Ti stille. Ja, Mathias. Er det mig, dog? Ja, det er. Jeg kunne godt finde på at sige bror, men jeg kan ikke finde på. Det er mig. Ja, Christian. Ja, mand! Når jeg svinger den, flyver den bare rundt. Ja, Mathias. Det er ikke mig. Det er det, der er på baggrunden. På bagsiden Det er dig. Jeg har ikke sagt det der. Du har sagt det der. Jeg har ikke sagt, at den svinger den rundt. Well, no fucking shit. Okay, en pakke papir. Nej, what? En stak papir. En stak af papir. Okay, stenkak papir. Okay, vi lavede kakøkpapir. Men hvad var spørgsmålet? Jeg ved det ikke. Når jeg svinger den, flyver den bare rundt. Det er fair nok, det er mig. Det er Christian. Hvorfor kan I ikke bare stemme på dem, som I synes, det er? Det er mig. Der er jo ikke nogen, der drikker på noget tidspunkt, så jo. Det er mig, så. Det er Christian. Ja, Christian. Kan I ikke rate min forhud fra 1 til 10? Det er det er mig, Christian. ja. Bare tag den, Olli. Ja, det er rigtigt. Den er også lidt utrolig at få på internettet, ikke? Ja, man Ja, ved du- bare, at det er dig. Du var så stiv, at du kunne gå på 5 ben. Sagde du det? Prøv at kigge på den lige bagefter. Jeg er så stiv, at jeg kan gå på 5 ben. Jeg tror, det var alle quotesene. Alle 56. Det kan godt være, at vi har misset et par stykker, men det betyder bare, at de ikke er de bedste. Vi har misset min Mathias en. Muller. Okay, jeg er rimelig sikker på, at det var alle, fordi 56 quotes, eller nogenlunde. Det kan godt være, at vi lige har glemt nogle af dem, fordi de ikke er så gode. Men der var nogle af dem, der gik i glemmebogen. jeg prøver bare igen. Det var simpelthen fordi 56 quotes, tror jeg nok det er, eller nogenlunde. Jeg ved det ikke. Jeg har en af quotesene, men den kommer ikke med, fordi det er ikke godt nok. Hvis I kunne tænke jer at købe den her bog, så skriv til mig please, fordi jeg har brug for at tjene pengene tilbage. Please like og subscribe og sådan noget. Og kommenter. Så hvis I kunne tænke jer at subscribe, så gør det lige dernede på den der røde knap, lige dernede. Prøv at subscribe. Jeg har hørt, at YouTube har faktisk den her nye ting, hvor hvis man siger subscribe, så lyser subscribe-knappen dernede, hvilket er meget sejt. Så prøv at trykke på den, så burde den også lyse faktisk. Men jeg tænker egentlig bare, det var det. Hej. Ja, Det er faktisk rent nok. Lyser den faktisk?